Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Erik, og så kan jeg her i IR4-toget 2044. Med grønne døre. Grønne døre og 21-44. I er 4-2. Jeg vil sige tusind tak, fordi du så med på denne video. Og også på alle mine andre videoer. Du er velkommen til at subscribe og trykke klokken, så du altid får en besked, da jeg udgiver nye videoer. Og så må du holde øje, hvor jeg er henne næste gang. Eller så må jeg sige, mit navn var Dan Hegers to kanal. Det har været en meget stor fornøjelse at optage de her videoer. Og jeg må sige på gensyn. Mit navn var Dan Hegers to kanal. Herfra Lundeskov. Herfra Lundeskov station, året 2021. På gensyn.